Cavalairs bud på en luksusvogn er denne Venezia Premium 480. Venezia Premium 480 er en vogn med masser af plads i, på trods af, at det er en vogn i 5,5 meter klassen. Bare kig på det køkken her, jeg står ved. Stort køkkenbord. 3 blus og en rigtig stor vask. Men nu er det ikke køkkenbordspladen, der er det mest spændende i det her køkken. Det er faktisk det, jeg har her lige nede foran. Der er nogle store, flotte skuffer med rigtig god plads i. Og endda også med soft close. Og der er også en hernede. Det, der er spændende, det er skuffen her i midten. Fordi det er en revolutionerende nyhed. Det er faktisk køleskabet. Køleskabet tager ikke længere plads i køkkenet eller et andet sted. Nej, det er blevet til en stor skuffe, så nu får man meget mere skabsplads, plus man får det her 180 liters køleskab. Udover det bare et køleskab, så er der selvfølgelig også en frostboks, og så er der en lille fin detalje, hvor der lige er plads til 2 vinflasker her, så man altid har noget koldt vand eller vin på køl. Man skal også lige lægge mærke til, hvor meget skabsplads der er her i køkkenet. Der er god overskabsplads, der er skabe ved siden af, gode hylder, og så er der endda nogle rigtig gode store skabe over på den anden side også, hvis der ikke skulle være plads nok her i køkkenet. Hernede i den anden ende, der har vi jo dobbeltsengen, og det er faktisk en rigtig dobbeltseng. Selvom det er en fransk seng, så er den altså ikke skåret af i hjørnet her, så man får en rigtig god sovekomfort i hele længden. I alle modeller i Venezia Premium-serien, der er der faktisk den her store stålramme nede under sengen. Og det er det uanset om det er en enkeltseng eller en dobbeltseng. Og bemærk også, at det er en god lamelbånd, der sidder på. Stålrammen har den store fordel, at når man kører, ja, så bliver den altså ikke rystet i stykker. Sengen her, og det gælder også i hele Venezia-serien, den har justerbare hovedgær og individuelt selvfølgelig, så at den ene kan sidde, mens den anden ligger ned. Noget nyt i Venezia Premium-serien er også, at den nu kommer med en 14 liters varmvandsbeholder, i stedet for en 7 liters varmvandsbeholder, som der var tidligere. Så det vil sige, at nu er der rigeligt af varmt vand til at udnytte det gode badeværelse, som er her bagved. Nu er det placeret her i denne vogn, og det er jo rigtig praktisk. Det er jo en brusekabine, der er 2 brusevægge, du trækker ud, så har du faktisk brusekabinen i midten der. Nu har jeg placeret mig her i den store rundsidegruppe, og her i rundsidegruppen, så lægger man også lige mærke til, at polstret i hønderne er faktisk blevet forbedret rigtig meget. De er blevet meget mere behagelige at sidde i. En ting, der også er ændret i Venezia Premium-serien i år, er, at den har fået 2-farvede låger over det hele. Lyst og det mørke træ, det står rigtig flot sammen. Venezia Premium-serien her, den leverer så også standard med søjlebord. Og med et søjlebord, ligesom almindelig bord, så er det selvfølgelig muligt at lave en ekstra opbredning her i rundsidegruppen også. Venezia-serien har også fået ny gulvbelægning. Før var det en lidt mørkere træsort. Nu er den blevet lys, og det gør også, at selve lysindtrykket i vognen er blevet meget lysere. Vognen varmes op med Trumas nye 3004 varmeovn. Lige herinde for døren, der har vi Cavalairs nye styresystem. Den sorte plade her, den styrer alt lyset i campingvognen. Man kan få informationer om, hvor meget kraft der er tilbage på batteriet og en masse andre ting. Og i forbindelse med, at de har fået det her nye styresystem, så har der faktisk også kommet nye lyskontakter. Og lyskontakterne er rigtig smarte, fordi der er sådan en lille lyskant rundt om, så selvom du skulle være bælragende mørkt inde i campingvognen, ja, så kan man altså finde frem til kontakterne. Venezia-serien kommer i år kun i én version. Sidste år var den der Venezia og Venezia Premium. I år hedder den kun Venezia Premium i Danmark. En af forskellene på Venezia og Venezia Premium-serien sidste år var blandt andet farven på siden af vognen. Nu er det muligt selv frit at vælge i sin Venezia Premium, om man vil have de grå sider, eller om man vil have hvide sider på sin campingvogn. Med hensyn til sider, så skal man også lige lægge mærke til, at både sider og tag på en Venezia Premium er lavet af GFK. Og det vil sige, at både sider og tag er meget modstandsdygtige over for f.eks. hagl, stenslag og andre ydre påvirkninger. Venezia Premium-serien kommer også med træktøjsafdækning, med slingerkobling, med alufælge, og så er der kommet et nyt stik her som standard, hvor der er strømudtag, og der er antenne, stik og 12 volt her. Det er meget praktisk at have ud på fortælsiden. Venezia Premium-serien har også fået en ny sikkerhedsdør, hvor der også blandt andet er en rude i. Venezia Premium-serien kommer i 5 forskellige grundris, så der er masser at vælge imellem for den kredsende campist, der godt kan lide lidt luksuriøse omgivelser.